Prøv at se, hvad det er, de har gang i over i sofaen. De sidder simpelthen limet op herovre. Hvad laver I? Ja, men I kan jo se her, jeg taster ikke så meget, men det gør vores 4 madblokker her. Fordi hvis man tror, at mad kun hører hjemme i køkkenet og i spisestuen, så tager man altså fejl. For i hvert fald for de her 4 menneskers vedkommende, så bruger de rigtig meget af deres energi og fritid på at skrive på deres madbloks. Og herovre i sofaen, der har vi Brian, så har vi Annette, så har vi Nete, og så har vi Søren. Og I skal have lov at skrive videre, fordi I arbejder jo på noget, som gerne skulle ende på nettet her, når vi engang er færdige. Men Søren, start lige med at fortælle mig, hvad er en madblok egentlig? Ja, en madblok, det er i virkeligheden mest af alt bare en samling af artikler, som bliver skrevet af helt almindelige mennesker. Det er ikke journalister eller lignende. Det er almindelige mennesker, der sidder og skriver om noget, som interesserer dem. Det gælder madblogs, og det gælder også andre blogs. Men lige præcis madblogs, de handler selvfølgelig om mad. Så de kan udkomme, hvornår som helst forfatteren sætter sig til nettet? Lige så snart man har lyst til, at den her opskrift eller artikel eller anmeldelse af en restaurant, man har besøgt, den er klar til at komme online. Så kan man bare sende den afsted. Ja, hvor godt. Og det er jo det, I sidder og arbejder på, alle 4 lige nu. Og nu synes jeg lige, vi tager rundturen her. Brian, nu skal jeg lige prøve her med computeren at følge med, fordi jeg har din blog herovre, og den har jeg klar her. Din blog, den hedder gastromand.dk. Det gør den. Hvad handler det om? Jamen, vi skriver om mad til det maskuline segment. Det ved jeg ikke, om vi kan kalde det prissegmentet. Og det er alt fra hotdogs til finere molekylær gastronomi. Ja, hvad arbejder du på lige nu? Jamen lige nu så jeg skriver om et besøg på Noma i sidste uge. Og ja, du kan faktisk få den første update på siden nu. Ja, så skal jeg lige prøve at opdatere herovre, så ser vi, om den er med. Så skal jeg lige finde knappen her. Der. Bum. Der er lidt klumper i nettet. Vi prøver igen her. Så sker det. Der står det live-blogging fra Aftenshowet. Man spiser sgu da ikke jord og mos. Er det en kommentar til det, Torben laver i køkkenet, eller hvad? Det kunne det godt være, men jeg har tillid til, at han klarer det godt der. Det er godt, for du skal få lov at smage det senere. Nu rykker vi lige lidt videre, Annette. Nu klikker jeg lige over på din blog her. Fordi du blogger inde på Weberklubbens hjemmeside. Ja. Og det er jo altså noget med grill, gætter jeg på. Det er grill. Ja. Hvad skriver du om i dag? I dag skriver jeg om at lave sit eget bacon. Det er et af de nemmeste røgprojekter, man kan gå i gang med, når man sådan har lyst til at forsøge sig med noget andet end bare at grille en kotelet eller en flæskesteg. Så du er vild med at lave alt på grill derhjemme? Jeg laver alt på grill. Jeg bager, jeg laver desserter på grill, jeg tilbereder kødet. Selv morgenbollerne om søndagen bager vi på grillen. Går du så ud og starter op i grillen der om morgenen, inden at det har en mand, der gør. Selvfølgelig. Selvfølgelig det hemmelige våben. Ja. Nete, vi skal også lige høre om din blog, fordi du er jo kogekonen her i selskabet, og det hedder din blog sådan set også. Nu klikker jeg lige med over her på den. Hvad er emnet i aften her? Det er det her med at have gæster. Og så i øjeblikket synes jeg, at det er helt oplagt at servere noget med rødkål. Så det bliver opskrifterne, ikke? Så ja, men ellers så handler min blog om dagligmad, men også om festmad. Og jeg fungerer ikke sådan som kogekone mere, men det har jeg gjort en gang. Nå, det er derfor, den hedder sådan. Det er selvfølgelig derfor, det er sådan. Søren, du har hele 3 blogs. Jeg har 3 blogs, ja. Ja, og en af dem har du også lanceret i dag. Hvad er det for en, du arbejder på her til aften? Den, jeg arbejder her på lige nu, det er Brødet. Det er Brødet.dk. Det er en blog, som er lavet faktisk til alle, som godt kan lide at bage, og som gerne vil lave sit eget brød, i stedet for at købe supermarkedets det kedeligste. Ja. Og det er simpelthen den vision, der er for den blog. Det er at få nogle opskrifter ud til alle. Og det behøver ikke være så svært. Nej. Altså nu er der jo ingen af jer 4, som arbejder med mad i jeres professionelle liv, men hvor meget tid vil I anslå, at I bruger på de her blogs? Fordi man kan jo se, at de er både velbesøgte og velopdaterede. Der sker en masse inde på jeres sider her. Annette, hvor meget tid bruger du på det? Altså, jeg blogger ikke voldsomt meget mere. Jeg laver også nogle mere generelle artikler, og der vil jeg skyde på, at jeg bruger 2 timer på en artikel på billedbehandling og skrive teksten trin for trin, hvor man gør på grillen med de her lidt mere specielle teknikker. Altså, I mener det virkelig I 4 her? Helt sikkert. Det skal jeg love for. Der skal skrives noget. Ja, det skal der. Og det skal I jo også gøre nu, fordi når udsendelsen er færdig her, første del her 6:30, så skulle der jo meget gerne være et blogindlæg færdigt. Når I det? Jamen, jeg har også allerede en oppe. Ej, I er allerede klar. Nå, I så hurtigt lidt. Smadrer godt. Så det er bare om at trykke. Vi vender tilbage til jer og ser, hvad I har fået ud af det i slutningen af udsendelsen selvfølgelig. Og så er der altså også links inde på vores hjemmeside til de 4 blogs, som vi lige har præsenteret her. dr.dk/aftenshowet.
Men nu skal I lige med mig heroppe i sofaen, fordi der har vi altså vores 4 madbloggere siddende, og de har arbejdet hårdt på at få et lille indlæg klar til internettet om forskellige emner, og jeg kan jo starte over hos dig, Brian. Er du blevet færdig med dit meget maskuline gastro-indlæg? Stort set. Har du trykket send? Lige præcis, nu har jeg. Godt. Jamen, jeg kan da lige tjekke her. Nu klikker jeg lige ind på din her, og så skal jeg lige opdatere igen. Det går altså lidt langsomt herovre. Nå, men Annette, jeg kan jo lige høre i mellemtiden. Er du færdig med dit grillede bacon? Jeg er færdig med selve fremgangsmåden. Jeg mangler lige de sidste tips og tricks, men jeg vil meget gerne sende det, jeg har. Godt. Nå ja, fordi så er det jo arbejde, der er i gang, og så kan man ligesom klikke ind senere og se, når det Men den er på nu. Godt. Jamen, perfekt. Og Nete og Søren, er I også klar? Ja. Det kan du tro. Ja, nu skal vi lige prøve at have... Der var grillen her. Og nu klikker jeg altså rundt her. Nu er vi over hos Nete. Og... Ej, undskyld, jeg er jo altså ikke blogger, kan I godt se her, ikke? Det går lidt langsomt. Nu ser vi lige... Der står her, Showtime, vi tæller ned. Ja. Så er vi i gang. Er det den rigtige blog, jeg har fundet der? Ja, og der er lidt længere nede, der kommer den anden. Jeg ved ikke, hvorfor de er kommet i forkert rækkefølge, men sådan kan det jo ske. Der var den, kom Der var fremad. den. Ja. Kom den, frem jeg lagt på. der. Ja. Og Søren, den er også nået op på nettet. Den er kommet op på, det er et dejligt natbrød. Ej, hvor er det skønt. Det skal have natbrød med nødder, tranbær. Ja, det skal vi da. Men måske skal vi lige trække lidt, fordi jeg kunne tænke mig at invitere jer på aftensmad. Var det noget først? Ja. Så sæt computerne fra jer, så går vi i køkkenet. Så tager vi lige elektronikken væk her. Og så rykker vi altså ned for at smage den menu, som Torben Klitbo og vores gæstekok Nadia Mathiasen har været i gang med her den seneste halve time. Ja, kom indenfor i køkkenet her. Bare Drøner ind kom her. indenfor. Og vi fylder bare op ned på langsiden her. Det er et hårdt panel af smagsdommere, du har i... der skal smage på din mad lidt. Er du nervøs? Jeg begynder nævnen begynder at hænge lidt ud på tøjet, synes jeg. Det kan jeg godt forstå. Vi er altså ikke helt færdige herovre med at få portionsanrettet. Jeg tror faktisk, at vi lige så stille godt kan starte herovre. Ja. Ja, det dufter godt, ikke? Ej, man får meget an på den her portion, hva'? Ja, Hold da op. Det kan jeg jo godt lide. Det kan jeg også godt lide. vi ser, så har vi vores brødtips her. Ja. Nadia, Marie, kan du give Nadia en hånd? Er der nogen, der tør kaste sig ud i det herovre? Er der nogen af vores madbloggere, som vil prøve? Kom og smag. Ja. Prøv at se. Det ser rigtig lækkert ud. Du får sådan en der, Annette. Og Og lige en lille smule sauce. Søren, der var en til dig der. Ja, saucen selvfølgelig. Hænger den ved? Et skilt andet sky. Det synes jeg er lækkert. Det ser virkelig flot ud. I må smage lidt hos hinanden. Ja, Smag det. men det er lige op over, så I skal bare skynde Louise, jer. kan du så smage? Det Vi kan får du nogle gange skæld ud for, at vi altid siger, når vi smager på maden. Men det er altså, jeg kan godt love jer, det er altså, fordi det smager faktisk virkelig godt, når Torben laver mad. Det gør det altså. Nadia, jeg lover det, hvis ikke, så vi spiser dit i pausen. Ja, vi starter bare. Hvad siger Brian? Er det her? Du har gjort det igen, Torben. Det er faktisk lækkert. Opskriften ligger inde på vores hjemmeside. DRDK/aftenshowet. Tak skal I have alle sammen. Nu er der TV-avis med Line Gertsen. Vi ses.